I dag, da det er lørdag, og om lidt, der skal jeg i zoologisk have, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har ikke sovet super godt i nat, så jeg er lidt træt, men jeg kom lidt videre med min kedelige samfundsfags forberedelse. Så det er jo egentlig meget godt. Så nu har jeg sgu egentlig også fortjent at hygge mig lidt i zoologisk have. Det er om cirka 15 minutter, jeg skal afsted. Jeg skal lige finde ud af i forhold til vejret, om jeg skal tage jakke med. Fordi jeg har indtryk af, at det egentlig er rimelig varmt, men det er ret skydet. Så jeg må lige tjekke på min telefon, hvad vejrudsigten nu engang siger der. Sådan. Så bliver det sådan noget her, som er min sommerjakke, sådan en habit ting, som egentlig fungerer meget godt. Sådan. Nye sko. Skal jeg altså, mine fædre skal lige tilpasse sig til dem. Det er sgu ikke altid det nemmeste med sådan et her, setup. Jeg prøver lige at tage mit stativ med, så jeg kan få filmet noget fedt. Men igen, som jeg sagde i går, hvad gør man ikke for sine skønne seere? Kom afsted. Og nu er situationen, at vi leder efter en parkeringsplads, og det er temmelig svært at finde ud af. Sådan, så har vi billetsalget her. Det er lidt svært både at skulle kontrollere et kamera, og så også lige skulle filme, men lige bipper sig ind. Man gider ikke fokusere ordentligt nok, men nu er vi her i hvert fald. Og lige nu, der skal vi op og se til girafferne. Tællinger. What the fuck? Hvad er klokken? Det kan jeg så ikke se. Yes. Det vil sige, at det næste er en søko. Nej, det er en zebra. Det skal vi da se. Jo. Jeg aner ikke, hvad det er for en art. Zebra mangus. Seriøst? Man må ikke holde børnene i hånden. Hun så jo. Nej.